to mand over Hassani. Tygaard mener ikke, der er frispark. Delaney og Thomas Christensen i fællesskab. Råber bolden, det er Tokele. Han er hurtig her, han er rigtig hurtig. Han er hurtig, han er med væk! Hvad sker der her? Men lad os prøve at se her. Se, der er offside, der er i hvert fald ikke. Men det er der. Er der... Nej. Og heldigvis for Brøndby og Andre Rik, der får han givet slip på ved Tokele. Ja, for ellers så er der nærmest et rødt kort på den. Har han hånd på den? Nej, det synes jeg heller ikke. Nej. Det er meget godt lavet af den 21-årige Belgier. 6 mål i sine sidste 4 starter for FC København i Superligaen. Jeg kan ikke rigtig se, at... Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.